Yes, vi har så fået det, der hedder gerundium. Og gerundium, det er, hvis man skal beskrive noget, der sker lige nu. Altså det, der er i gang med det. Og det er også det, der svarer til den engelske ing-form. Og også et eksempel, det kunne for eksempel være, hvis man siger, jeg læser, eller jeg drikker. Når man skal konstruere en sætning med gerundium, så skal man først personbøje estar, og det lyder som estoy, estás, estar, estamos, estáis og estar. Og derefter så kigger man på det verb, man skal bruge, så kigger man på endelsen. Og hvis det ender på AR, så bliver det til ando på endelsen, og hvis det ender på ER eller IR, så bliver det til yendo. Og det kan man for eksempel se med hablar, som bliver til hablando, og coler, som bliver til coliendo, og vivir, som bliver til viviendo. Her har vi et eksempel, som hedder jeg leger lige nu. Og når vi så skal bøje det til gerundium, så kigger vi på jeg først og ser hvilken bøjning vi har. Vi bøjer det som i start. Og vi ved, at jeg er første person ental, så vi går over i startbøjning, og vi finder første person ental formen. Det bliver støj, og skriver den her. Så skal vi kigge på lejer, som på spansk hedder jugar. Og bøje det til gerundiumformen. Og det gør vi ved at kigge på jugarens endelse, hvilket er AR. Og går over i gerundiumformen og finder, at A, hvis den har en AR, så skal den have en ando endelse i gerundium. Så jugar bliver til jugando. Og så har vi vores gerundiumsætning. Ja, og her har vi et andet eksempel, som hedder han læser lige nu. Og han skal igen bøjes til i start. Og det går vi hen, når vi ved, at han er tredje person ental, så går vi hen i startbody og finder, at det skal hedde start. Det skal nok ikke være. Jeg triner lidt for... Og han læser, det hedder lært, spansk. Men lært er uregelmæssig, og derfor skal den ikke bøjes til leyendo i gerundium. Den skal bøjes til leyendo. Bare fyre. Er vi klar? Ja. Så den sætning kommer til at hedde Der har vi også kakofoni, som start er... leyendo. Den sætning hedder ja, okay. Så tager vi også bare lige et eksempel i flertal, og det er, de drikker. Yes. Og vi ved, de er på spansk. Det skal være están. Og derfor kommer det til at hedde están bebiendo. Yes. Og grunden til, at det skal hedde yendo, det er netop fordi beber, som er infinitivet, det ender på er.